de føler sig overhovedet ikke presset. Nu skal I se her. Jeg har lige lidt, I skal have på, for at vi kan komme i den rigtige stemning. Hvis du lige vil være sød og trække det her op over din bagdel, og det samme gælder for dig. Og ja, det kan godt være, at I strammer lidt, men jeg har taget noget af jer herinde, så det skulle kunne lade sig gøre. Ej, hvor er I søde, og I ser slet ikke ud som om, og den her, den skal så på den anden vej. Vær så god. Og nu skal I så se her. Det er ikke nok med det. I skal også spille sammen med os. Og der har jeg taget lidt med. Nu ved jeg ikke, hvem der fik højst karakterer i musik i skolen. Det var dig. Så skal du have den der. Og så har jeg... Men det var en flest snaps. Skal I se. Værsgo, det skal du spille på. Det går ikke for at holde karakterer, så får vi kun én tone i livet. Det kan jeg tænke, det gør vi. Vi skal synge en sang, som foregår helt nede i sydlige Stillehav. Og lige nu er sådan, at Stillehav bliver nu. Helt nede i stedet hånd, vi synger en sang, der hedder Mennesker bliver spist i Polynesia. Du skal bare finde tak, du får jo højeste karakterer på musik. Som jeg spiste på det politiske. Det er rigtig fint.